Den her video handler om lægemidler mod hyperlipidemi. Hyper betyder jo noget med udover eller forhøjet. Lipid er et andet ord for fedtstof, og emi er blod. Så de her lægemidler virker altså mod et forhøjt indhold af fedtstoffer i blodet. Kolesterol er et af fedtstofferne. Det bruger vi til blandt andet at danne kønshormoner. Triglycerider er et andet fedtstof, som jo sørger for energi til cellerne. Så fedtstofferne er vigtige for, at vores krop kan fungere. Men når vi har for meget af de her stoffer, kan det blive aflejret i blodkarrene, det vi også kalder aterosklerose. Og det giver en øget risiko for blodpropper i hjertet, altså myokardieinfarkt, eller blodpropper i hjernen som en apopleksi. Det er jo alt sammen alvorlige sygdomme, som patienter med hyperlipidemi risikerer at få. Man kan ofte sænke kolesteroltallet eller triglyceridtallet med en sundere kost og mere motion. Men hvis det ikke er tilstrækkeligt, vil det ofte være en god grund til at behandle med et lægemiddel. Og de lægemidler, der kan sænke kolesteroltallet, er statiner. Mere end 600.000 danskere tager faktisk et statin hver dag, og det gør statinerne til en af de mest anvendte grupper af lægemidler i Danmark overhovedet. Så dem vil jeg selvfølgelig tale om i den her video. Og du kommer også til at lære om kolesterolabsorptionshæmmere, der også kan nedsætte kolesteroltallet. Og vi skal også omkring fibrater, der kan sænke triglyceridtallet. Og for hver af de tre grupper af lægemidler, vil jeg fortælle om, hvad lægemidlerne hedder, hvordan de virker, hvilke bivirkninger lægemidlerne har, hvad du ellers skal være opmærksom på, når du håndterer lige netop de her lægemidler. Så lad os straks komme i gang med den første gruppe, nemlig statiner. Der er flere forskellige lægemidler,